Klokken er lige præcis 10. Det vil sige, at vi er klar til vores online tegnskole i dag, dreng. Det bliver lige lidt for langt, det der måske. I dag er en lidt speciel dag. Hvorfor er den det, dreng? Vi skal i fjernsyn. Vi kommer måske til at se, at der går en rundt omkring os med kamera. Og det er Carl Erik fra TV MidtVest. Han er nemlig kommet på besøg, fordi de synes, at det var lidt sjovt, at vi sidder her og laver online tegnskole. Så. Og det er jo på grund af jer, der sidder derude. Tusind tak til dig, Carl Erik. Det er på grund af jer, fordi I har været simpelthen så søde til at komme til og dele og være med. At så har det jo selvfølgelig lige... så er det kommet dem for øje, tænker jeg. Så det er sådan, det er i dag. Og vi har selvfølgelig som sædvanligt kigget lidt på de forskellige forslag, I har skrevet til, hvad vi skal tegne. Og så har vi samlet lidt op på det. Og hvad er det, vi er blevet enige om, vi prøver at tegne i dag, drenge? Antboy, ja. Det var Erik, der har skrevet, om ikke vi kunne prøve at lave vores fortolkning af den. Og hvad mere, kan du huske det, Silas? En dino, ja. Vi har nemlig sådan en sød lille dino. Og en giraf. Jeg tror, det er de tre tegninger, vi laver i dag. Og vi gør selvfølgelig, som til vanligt, så kigger vi lidt rundt, sætter det her på, så I kan se, når jeg tegner, og det kører. Og så sætter vi et håndholdt kamera på, når drengene lige er med. Men lad os tage hul på at tegne dino. Er I klar, drenge? Har I, du har slet ikke engang åbnet for din tusser endnu, Felix. Den skal vi bare lige have lidt skab. Nej, du sad lige stok. Ja, det var lidt ondt. Det ordner vi bagefter. Okay. Er I klar? Dino, prøv at se her. Og jeg har nemlig fundet sådan en ret sød og sjov lille dino. Vi skal prøve at tegne. Er du med på det? Er du med, Sikkels? Prøv at se her. Den har sådan et... Den er lidt en baby dino. Åh, hvad er det, der kører? Hvad er det? Var det dig, der har en iPad kørende, Fikkels? Nej. Der er et eller andet, der kører her. Det slukker vi lige bare. Perfekt. Sådan der. Det var over på computeren. Nå, skal vi være med? Prøv at se her. Den har sådan lidt stor hoved. Ej, nu sidder lyset der for os der. I dag, det der kamera. Ja, der er også mange kameraer i dag. Prøv at koncentrere dig om tegningen, skal jeg tilbage se her. Prøv at se her. Felix, er du med? Ja. Er du med at drikke te? Prøv at se her. Prøv, hvis du skal huske at være med, så tegn en stor cirkel her til dino. Og der har en sådan søde små øjne her. En stor? Ja, den har sådan et stort hoved, den her dino. Og så har han lige sådan nogle streger her under øjnene. Og så har den, prøv at se her, stregen som mund, den kører over her. Ej, det er det. Ja, det er fint. Den er nemlig kæmpe stor. Og så se her munden, den er sådan en lille sød mund. Nu kan jeg ikke lave kroppen. Så tag den nyt stykke papir og prøv en gang til, så laver den her helt stor. Og prøv at se, og sådan nogle dinoer, de har sådan nogle takker. Wow. Lige der, ikke? Her dem har de sådan et par stykker af nede her, når de snakker. Hvad? Hvad? Øjnene, to cirkler inde midt i. Så laver vi sådan, at det ser ud, som om der er lidt lys, der skinner i øjnene på den her. Og husk, alt hvad I tegner, er fuldstændig rigtigt. Ikke? Det er jer, der bestemmer, hvordan det skal være. Jeg viser bare noget, I kan prøve at tegne efter. Men når sådan, som I laver dem, er fuldstændig rigtigt. Og så har den sådan nogle små fusser her. Den tegner vi lige først. Der. Og en lidt sjov krop her. Den skal helt sove i øjnene. Se, så sidder den her. To cirkler som fødder. Jamen, så har den ikke noget. Nej, det er også okay. Ej, den er tusind er dårlig, mand. Er den dårlig? Nu er det til en bort. Ja, så gør det. Eller så find en anden. Og så har den lige et sådan et par små arme her også. De er nu, de har tit små arme, ikke rigtigt? Jo. De er meget små. Vi kan spørge derude, om der er nogen, der har nogle gode idéer til hvordan sådan en den skal se ud, og hvilken farve den skal have. Det kan være, der er nogen, der har nogle gode idéer til det. Hvad med grøn? Hvad for noget? Ja, grøn eller blå. Der er rigtig mange muligheder. Jeg tænker, der er rigtig mange muligheder. Vi skal også lige have... Den har også en lille hale. Hvis vi starter med at lave den som sådan en her. Wow. Jeg mener, den er blå. Ja, den er mega god. Nej. Ja. Og så har den også lige et par takker her på ryggen, og et par takker på halen. Det er der en sød dino, er det ikke det? Den ser jeg mega fin. Ej, hvor er det fint, drenge. Perfekt. Er I ikke tilfreds med det? Ja. Det tænker jeg. Kan vi Kan vi hvad? Kan vi sætte håndholdet på, så kan vi se.
Det synes jeg nemlig lige, vi skal. Vi sætter lige det håndholdet på, og så kan vi lige slukke for den. Men vi starter bare lige igen. Sådan der. Så styrer jeg bare lige det. Det var altså her. Bum. Hvad skal du, skal jeg? Flyt med farve, den her. Ja, der går og tager nogle tusser over i. Prøv at se her. Den her. Den her, så tager vi lige herovre på det håndhold, så I kan se det. Den her, den er Silas tegnet. Wow. Og den her. Den er Felix tegnet. Og ser det godt ud, drenge. Det er vi ret tilfredse med, ikke? Det er vi ret tilfredse med. Og må vi så se far? For den har været på. Den har været på, også, men vi kan godt lige se den stadigvæk, så vi kan sidde her og kigge på den sammen. Men den ligger lige her. Så kan dem, der sidder derhjemme, de kan nemlig kigge lidt på den. Det var dinoen. Og hvad var det så, du skulle tegne? Skal vi tage giraffen først? Skal vi ikke tage giraffen først, Silas? Jo. Jo, det tænker jeg også lige. Jeg tror, Antboy, han bliver lidt... Jeg tror, der er ikke mere ting, så får vi noget ting, når vi er færdige. Ej, det ligger en tandløs, de her. Nå, der ligger nogen. Der ligger tandløs, der er dårlig. Åh, der ligger lige et par stykker om tand. Jeg tror, du har så fint. Eller så finder du, når du får noget fra ham. Ja, godt. Så skal vi have fat i giraffen, for han har lige lavet et par skifter herovre. Prøv lige at vende sig af. Der var den. Og den laver vi også som sådan en sød job. Vi prøver at vende papiret. Har Antboy vinger? Har Antboy her vinger? Ja, han har en kappe. Jeg kan godt huske, at vi har læst Antboy-bøgerne, kan du ikke? Jeg håber, det skal du sige ja, så bliver jeg ikke nemlig glad. Hvad hedder det? Den vender vi lige den her vej, fordi giraffe, hvordan er det nu? Hvordan ser de ud, sådan nogle? De er sådan cirka lidt høje. De er sådan cirka lidt høje. Så den laver vi. Og prøv at se her. Den giraf, jeg laver. Nå, den har ikke den røde kappe, den har. Eller sort. Det gør ikke så meget lige nu. Prøv at se her. Er du med, Felix? Er du klar til næste tegn af giraffen? Er I klar derhjemme? Så laver vi et girafhoved. Sådan her. Lidt pæreformet, faktisk. Jeg kan ikke tegne en pæreformet. Og prøv. Det er næsten det samme som det der hoved, du laver der. Og så laver vi... Så laver vi nogle store øjne på den. Den er sådan lidt grå. Det er fordi, du lige har puttet lidt vand på den. Prøv at se her. Skal du tage den her? Den er mørk. Den er ikke helt sort, men den er mørk. Så du tegner lidt med den. Kan du ikke? Men skal I hvor lovet til den her? Den finder vi bagefter. Prøv at se her. Så har de lige lidt sådan nogle mærker. Hvad er det sådan nogle, giraffer, de har oven på hovedet? Ja, de har sådan nogle horn. De har nemlig sådan nogle horn, ja. De ser lidt sådan her ud. Bum, ikke? Lidt som sådan nogle antenner nærmest. Det er godt, vi lige øver os i dem, for sådan nogle har Antboy også, nogle der minder lidt om, ikke? Og så har de ører. Nej, har de ikke det? Jo, de har. Det er ører. Sådan der. Nej, det kan du ikke. Du tegner fine ting, skat. Hvordan er det nu, man bliver dygtig? Så tænk. Kan du huske det? Jamen, det er sådan en. Prøv at se her. Og så har vi lige sådan her. Jeg ofte laver lige sådan her med mulen til den. Prøv at se der. Laver sådan en streg over her. Er du klar, Felix? Kan du nå at være med? Ej, jeg tror, jeg skal tegne det her. Det kan du godt. Se her, så smiler den lidt. Og lige sådan et par næsebord. Men fordi husk, at jeg sagde lige før, det er fuldstændig rigtigt, sådan som du vælger at gøre det også. Så laver vi lige sådan et par, ligesom i den anden, så laver vi lige sådan en sufum, der skinner lidt lys i øjnene på den, ikke? Så laver vi sådan to prikker her. Og så farver det sort. Og farve, tror I, alle dem, der sidder derude i tegnet. Du husker, vi snakkede om, at den er lidt sur. Det gør ikke noget, man må gerne smide et par stykker papir ud. Så prøver man bare igen. Tror I, dem der sidder derude, de ved lige præcis, hvilken farve, som giraffen skal have? Eller har I nogen bud på det? Hvis I skulle farvelægge, hvad farve skal den så have? Ikke spørg mig. Ikke spørg dig. Så kommer den lange hals her. Prøv at se her. Så kommer den lange hals på giraffen. Ja. Og så har den en krop hernede. Gør vi sådan her med kroppen? Nej, vi venter. Ja. Så kan dem sidde derhjemme også lige nu og komme med. Og så har den et par forben her. Og vi venter lidt, skat. Ja, jeg venter lidt. Der. Og så har man et ben her bagved. Og et andet ben her bagved. Har de haler, sådan nogle giraffer egentlig? Ja. Yeah. Har de det? Mm. Ja. Så tegner vi en hale på. Jeg kan ikke finde. Nej, det går da fint. Og hvad er det nu, de har på kroppen, sådan nogle giraffer? Ja, prøv at se her, vi sidder og snakker, og så må du lige tegne. Prøv at se her, skal jeg vise dig noget? Det gør ikke noget, prøv at se her, så gør vi sådan her. Så får den lige bare lige en kort ben her. Sådan.
og bagben herinde bagved. Se, den her giver og en hale. Og hvad er det så, vi skal til at tegne? Hvad er det, de har på kroppen? Hvad er det, de har på kroppen? En naturlig giver. De har sådan nogle prikker-agtige noget, ikke også? Så dem skal vi bruge. Så tegner vi her. Det bestemmer man selv, hvordan de skal sidde, alle de der prikkerne her. Og så kan man farve, så kan man lige gøre sådan her nede ved benene, så kan man lige, ligesom om de har, jeg ved faktisk ikke, har de hove, eller det kan være nogen af dem, der sidder derude, der ved, hvordan, ja. Man, har de hove, er det hove, de har sådan noget, men det kan faktisk godt være, det kan faktisk godt være, at de har hove. Og der er jo små ben, den her. Mm. Det gør ikke så meget. Det er en kortbenet giraf. Du forsøger kortbenet, men jeg har også. Mm. Den er så fin. Vil I sidde og farvelægge lidt i dag, eller hvad? Jeg havde farver på til, faren har lagt nogle andre farver her, og de er faktisk godt, de er ret smart. Der er lige sådan en pensel i den ene ende, og så de her i den anden. Ja? Ej, jeg skal bruge den. Ja, nu tager faktisk lige den gule, så vi kan nogle gange. Den der, den er sort. Den er sgu, ja, den er sort. Nej, det var den ikke, undskyld. Nå, den er orange, så den er lux. Godt. Ej. Det var giraffen. Og så skal vi til det. Lige om lidt, så skal vi til at tegne Antboy, ikke? Og nu håber jeg selvfølgelig, at alle dem, der sidder derude, de har tegnet Antboy. Tror I, de har det? Jeg ved det faktisk ikke. Eller læst Antboy. Det kunne være hyggeligt, hvis de har det. Men vi prøver, og Erik Petri, som er ham, der tegner Antboy, han sagde, at han kunne godt tænke sig at se vores fortolkning af Antboy. Så her, nu laver jeg bare noget, og så er det fuldstændig op til jer og jer derude, hvordan han skal se ud. Der er selvfølgelig bare lige et par enkelte ting, vi skal have med på Antboy, for at han sådan bliver rigtig, rigtig. Og det er... Det er også lige meget. Ja, den finder, det gør ikke noget, den lige er åben, lige mens vi sidder og tegner. Den finder vi bagefter. Det, der lige er med Antboy, det er jo, at han har en maske på, ikke? Så prøv at se her. Er du med, Felix? Vil du være med til at tegne Antboy nu? Okay. Okay, tegner du så bare med på Antboy bagefter? Er du med på Antboy fra nu af? Mm-hmm. Ja. Så vi skal tegne ham. Han har i sin maske, der har han sådan her nogle øjne. Ikke? Og det der er sådan lige, i hvert fald de tegninger, jeg har set af Antboy, så er det ligesom om der er sådan nogle, hvordan er det, sådan nogle siger eller sådan et eller andet, han har. Han har der sådan nogle net nærmest i dem, ikke? Mm. Ja. Og så skal vi... De er lidt uhyggelige nogle gange, ikke? Og så har han jo maske på. Det her er sådan en, det er nærmest sådan en hue, han har på, ikke? Og så har han sit, hans ansigt, det er hernede under, med hans mund. Sådan. Der er sådan en mørkebund. Jeg ved ikke, om der er en rum her. Og så har han jo heroppe på toppen af hovedet. Hvad er det, han har deroppe? Ej, jeg er ikke med. Er du ikke med? Der har han jo sådan nogle antenner, ligesom... Den er. Hvad er det ants, det betyder? Ved I det? Myre. Ja. Det er nemlig en myre. Og boy, det betyder dreng. Hvor er du dygtig. Det er nemlig rigtigt. Og hvad har han? Hvad er det superhelte, de altid har? Mine kapper. De er nemlig kapper på. Ej, jeg er dårlig. Ej, det den er jo i hvert fald ikke. Det gør ikke så meget. En firkant. Så er det en hjelm, han har. Jeg sagde, I bestemmer jo fuldstændig selv, hvordan den skal se ud i dag, ikke også? Men han har en kappe på, og den er lige bundet sammen med sådan en sløjfe her. Det tegner man sådan her, eller sådan en knude. Ja, tegner man sådan her. Og så går vi herop over. Nej, nej. Sådan der. Prøv at se. Kan du godt lige tegne hovedet? Hovedet? Altså det der. Nej, det har jeg lige tegnet en gang skal. Prøv at give, det er to cirkler. Jo, når jeg på din. Det kan jeg godt lide. Sådan. Og så de her også. Ej, i forhold til det. Nej, det behøver det heller ikke. Sådan. Og et par antenner. Min giraf, den er skæg. Og så lige tegne munden og hagen, kan du det? Og så kappen. Ja, din giraf, den er skæg, kan det. Sådan. Og så har han en trøje på. Og jeg tror, han har et bælte. Han plejer ikke at have sådan nogle forskellige ting i sit bælte. Det tegner vi ikke lige. Man har sådan et bælte, ligesom man har sådan nogle forskellige udstyr i sit bælte. Prøv at se den her mund. Det er perfekt, det der. Det er perfekt, det der. Det er fuldstændig som Antboy, han kan være. Og så har han jo, han har sådan et mærke, som ligner sådan en tissemyre også. Hvordan det ser ud, noget af det her og sådan noget, ikke? Agtigt.
på maven. Hvordan hans superhelte mærke. Og så hvordan superhelte, de står altid sådan her. Gør det ikke det? Hvordan er nu superhelte, de står med armene? Står de ikke altid med dem sådan her? I siden. Lidt. Og så kappen. Den er her. Den benene. Ja, de kommer. Skal vi lave ham? Se nu, jeg får lavet sådan, at han fylder ret meget på tegning. Så vi laver også sådan, at Andrew, han faktisk har nogle kort ben. Jeg glæder mig så meget til at se alle de forskellige forslag, ja, der kommer på Andrew derude. Gør vi sådan her, ikke? Og så lige et par fødder her. Kan vi godt gøre den her. Ej. Det er nærmest bare sådan nogle trekanter, ikke? Og så går kappen, den går herovre bagved. Kan han bruges som Andrew, tænker I? Mhm. Ja. Hvilke farve skal han have? Ja, han er jo sådan lidt sort-agtig. Ja, lidt sort. Skal du også prøve at tegne Andrew eller hvad? Ej, jeg er dårlig. Nej, vi skal, lige, vi skal lige tegne ham. Det synes jeg overhovedet ikke, du er. Jeg synes overhovedet ikke, du er dårlig. Jeg synes faktisk, du er rigtig, rigtig god. Og skal vi prøve i dag, når vi har, når vi har tegnet vores versioner af... Det kan I spille for med. Åh, det er jo ikke lige det, jeg vil frem til. Jeg vil frem til, om ikke vi så skal tage billeder af vores tegning, og så lægge dem ud, så de andre også kan se. Vi gjorde det med Felix i går. Ikke også? Ja, det var faktisk mor. Var det mors? Var det en mor, han tegnede? Nå. Mm. Og Felix, vi skal jo også... Det kan være, at du lige... Vi mangler nogle forslag, gør vi ikke det? Er der nogle flere ting, vi skal have? Vi vil jo rigtig, rigtig gerne have, at... at dem, der er derude, de sender os nogle forslag til noget af det, vi gerne vil tegne. Så bliv endelig ved med det. Fordi så kigger vi på det, vi skriver det ned på listen, vi kigger på alle kommentarerne, så skriver vi ned på listen, og så finder vi sammen, Silas og Felix og mig, så finder vi ud af, hvorfor nogle tegninger, vi gerne vil tegne. Nej? Det synes vi nemlig er mega sjovt. Det synes vi nemlig er mega sjovt. Jeg tænker lidt på, vi vil være lidt hurtige i dag. Vi vil være lidt hurtige i dag. Vi vil gik hurtigt i gang med at tegne. Og vi er selvfølgelig også i gang med dag nummer 4, så vi bliver hele tiden bedre til at tegne ting. Skal vi prøve at lave en dinosaurus mere? Er I med på det? Nå. Nej. Må jeg lave den så, hvis du sidder og tegner videre på din giraf? Ja. Er det okay? Og du kan sidde, jeg ligger Andrew her, Stine, så kan du... Ja, vi har nemlig tegnet tre ting, men vi har slet ikke været på i 20 minutter endnu. Så prøver jeg at lave... Så dem, der er hurtige derinde... Så kan vi lige vise at spille Fortnite imens. Nej, nu handler det her ikke så meget om Fortnite. Der er faktisk... jeg tror faktisk, det er fedt om alle, der har skrevet og spurgt, om vi kan tegne Fortnite-mappet. Men den synes jeg alligevel er sådan lidt... den bliver lidt svær alligevel, ikke? Ja. En eller anden figur for måske. Nå, det kunne være nogen... Jeg ved, der er også nogen, der har skrevet og spurgt, om vi kan tegne Super Mario. Han er på listen også, ikke? Men prøv at se, jeg laver lige en anden version af en... altså en dinosaur, jeg har nemlig fundet frem. Hvad mener han med Fortnite-mappet? Fortnite, altså kortet. Nå. No. Oh, ja. Prøv at se her. Lav lige en dino her. Den har et par øjne her. Så lav, det bliver sådan en lidt... Det kan vi da godt. Det kan vi da godt, sikkert. Det bliver lidt sådan en Tyrannosaurus Rex. Det er en med nogle vilde tænder. Og du sidder lige og puster lidt i den, og så har man lige sådan en næsebord her. Og næsebord her. Og... munden under her, og lige stikke en tand ned her også. Og så gør jeg noget med hovedet det her. Og så har han sådan lige, hvad er det er sjovt? Ja, kan du sige, de har gjort en sove striks. Hvordan er det nu med deres hænder og arme? Hvordan er de ser ud? De er vildt små. Ja, de har sådan nogle, de har sådan lidt nogle vildt små. Kan du lige finde, skal du lige... De har kun to. Ja, de har kun to arme. Kan du lige vise, hvordan er de ser ud, de der små arme der? Kan du se? Ja, de ser lidt sådan der ud. Nå, du tænker, de har kun to fingre på dem. Men de har tre. Ja, det kan jeg faktisk ikke. Det kan være, at der er nogen derude, der ved, hvordan de ser ud. De har tre. Ja, de har tre. Jeg kan se Michael Kær. Han skriver, om ikke vi kan tegne Brøndby Stadion. Brøndby Stadion? Ja. Det gør vi ikke. Ej, det er jeg heller ikke helt sikker på, at vi lige kommer til, Kær. Og så er der nogen, der gerne vil se, at vi tegner Deadpool. Åh ja, det kunne vi godt. Ham kan vi også godt Deadpool. Lide også. Ja, ham kan vi godt lide. Deadpool. Ham laver vi. Det må nok være, at hun spiller Fortnite. Det, ja, eller er vildt med at se, hvad hedder det. Hvem skrev det? Hvem skrev Deadpool? Det gjorde Pia Hammerhøj Splittorff. Hvem?
en, der hedder Pia. Den skal jeg nu. Nu sidder jeg bare og tegner her, mens jeg ved ikke, om vi behøver at snakke så meget, når man kan se, hvad der foregår. Sådan her kunne man i hvert fald. Om du vil sætte det der kamera på? Kunne du godt tænke dig, at vi lige kigger lidt derovre fra? Så vil jeg også se... Det er overfra... ikke skub sådan til det hele skat. Ja, den kan vi også godt lige prøve. Vi har nemlig et kamera mere på. Det er overfra computeren. Ej, er det overfra computeren? Ja, så kan man lige se, det ser hyggeligt ud med blomster og sprinlys, ikke? Men jeg tror, vi tager lige tilbage til den her. Og så tænker jeg også, at vi snart er ved at være der, når vi har tegnet den her færdig. Den her glæder mig også rigtig meget til at se lige nogle farvede eksempler på derude. Sådan en Dinosaurus Rex. Han lige stod her og får lidt skygge her. Det er faktisk en T. En T-Rex, ja. Perfekt. Man kalder den en. Har I noget, vi lige sådan skal slutte af med at sige? T-Rex. Det nu har vi tegnet i en tumor. T-Rex. Og så, så siger Carl Erik selvfølgelig, at, han kunne godt tænke sig, hvis der er en af jer, der sidder derude, som vil have besøg af TV MidtVest. Ja, når nu I sidder og kigger med, er det rigtigt forstået, Carl Erik? Yes. Når nu I sidder og tegner til tegneskolen her, så skriv lige her ind i kommentaren. Så sender jeg beskeden videre til Carl Erik, så kommer TV MidtVest forbi og ser, hvordan I sidder og hygger det hjemme, og hvordan jeres setup er, når nu I tegner og følger med i den her online tegneskole. Så giv endelig et bip om det, så kan det være, at TV-vognen den ruller forbi. Okay? Og husk, skriv hernede alle de forslag på ting, I gerne vil se. Og følg godt med, og så kommer vi selvfølgelig lige en tur i TV MidtVest i aften kl. 19.30. Det glæder vi os meget til, og også på deres... Facebook-side, tror jeg, det er. Det kommer til at være på deres web i hvert fald. Så skal vi sige, at det var det for i dag, Ringe. Vi ses igen i morgen. Samme tid, samme sted. Tak for nu.